Sådan kan stormesteren lide sin kaffe. Kaffe. Lav den kop kaffe til stormesteren, der falder bedst i hans smag. I må bruge alle hjælpemidler, men I må ikke få hjælp af andre. I har 5 minutter til at udføre opgaven, og tiden starter nu. Hvis I kan klare lidt latteart op på toppen, måske en lille hjerte eller sådan noget til at slutte af med, så vil det være helt outstanding. Hvad vil du have den i? Vil du have den i den her? Ja, det må I selv. Frozen. Er det kun den her maskine? Ja, den er ikke klar den her. Jamen, den har jeg jo brugt så. Nå, den har jeg brugt. Så er det bare videre. Skal ikke se sådan ud. Jo, det skal sådan. Så er det bare at vælge her. Kom der. Har I nogensinde lavet kaffe her? Nej. Kun lige smagte. Ganske kort. Et dobbelt skud, ikke? Eller sat. Jeg tror, vi prøver den her. Jamen, det er veldig, veldig enig. Okay, vi trykker. Skal jeg mælke i også? Sidde lidt lart i her. Varm mælk. Nu skal du bare se her. Kan man ikke bruge sådan her? Det er faktisk kun... Hvor meget tilbage? Lige nu er der 45 sekunder. Ja, okay. Det når vi ikke nu. Men okay. Ja, okay. Jamen, det var det, vi skulle trykke. Hvad skal jeg gøre? Hold den ind under. Det var brandvarm. De får lige... Giv dem lige et par minutter mere til at prøve at... Kan man stoppe nu? Det ved jeg ikke. Ah. Nej. Er den varm? Den er sådan... Men hjerte vil jeg rigtig gerne. Vil du prøve at hælde? Stop. Okay, det er du sgu god til. Men det er ikke, den er ikke langt fra. Alt begynder så svært, og jeg synes egentlig, de er kommet okay i mål. Og man tænker på, at det er første gang, de laver kaffe. Men lad os lige... I vanvittig varm. Men smager kaffe og lidt mælk. Den er der selvfølgelig break for. Så er de vant til at få høje karakterer, de to herrer her. Men det er ikke mere end bestået, det der, vil jeg sige. Bestået er det fint. Bestået er det fint. Skulle til at sige. Det er okay.